Ja, så er vi klar. Jeg har lagt på bordet. Jeg har fået min kone med på ideen. Jeg har selvfølgelig sagt, at de ikke er så stærke. Det ved jeg bare, så jeg kan ikke sætte magt på dem endnu. Altså, det er i luften, så... Det er meget chill i luften. Ja, chill i luften. Jeg, vi må have måttet lukke vores datter ovenpå, fordi det er lidt, det er lidt vanvittigt. Men du startede. Hvad penge vil du have? Nej, jeg synes, du skal starte først. Nej, vi, så de, vi, nej. Så, tag en glas, eller skal vi dele en? Jamen, jeg skal nok smage, okay. Men du kan godt starte og fortælle til mig, hvor stærkt det er. Okay, de ser ikke ud til at... Det smager faktisk meget godt. En god lille smag. De er stærke. De er meget, meget stærke. De er meget stærke. Tror du ikke, at det er? Nej. Tror du ikke, at det er mere? Mm-mm. Hvorfor? De er meget stærke. Det er det. Hvor mange har du proppet i? Jeg har bare proppet 3 kalanger ud. Til en halv kilo og en hakkeklød. Ja. En mega god idé til at lave Danmarks stærkeste frikadeller. Men jeg synes faktisk, det er udmærket gode. Og jeg kan godt lide, at styrken bare kommer og så bare springer ind i munden. Som en eksplosion. Den har lige gjort det er det, hvad du snakker om i min mund. Det eksploderede bare. Ja, du har donnet bit af den, mand. Jeg tør ikke. Det er stærke. Det er meget stærke. Men jeg har det lille fad. Og det holder sig måske til 2 dage. Så hvis der er nogen, der har lyst til at smage med mig, jamen altså, så er I velkommen.